Do you know what I'm doing? Ist doch erstmal eine Zitrone. Oder Regenbogen. Kiffen. Af skoene. Kom nu. Og så mangler du lige trøjen. Hvad er der med den? Ja, den skal hænges op. Mor, jeg spørger den på igen lige om lidt. Jamen, skal jeg selv, om du skal bruge den igen lige om lidt, så skal du hænge den op nu. Sådan. Jeg tror altid, det er mig. Ja, det er træt af at være den sure mokke, der altid skal dele skideballon. Vi er to om det her. Hej, Dino.
Hallo, Dino. Hvad? Jeg siger, ryd op på dit værelse, lav dine lektier og sådan nogle ting. Ja, selvfølgelig vil jeg tro om det. Tak, Dino. Hold op med det der. Jeg hader det. Du er klar over, hvis jeg fortalte dig, at verden der må ved at ramme sovn og mørende på os, så ville du fløjte. Det vil vi simpelthen ikke have, kan du huske, hvor jeg bevæger på det der køleskab ned over min fod, det gjorde pisse. Solgården i Sorgenfri. 8 beboers tilstand er kritisk. De 8 er indtil videre overført og indlagt på Rigshospitalet. Kom, skat. Vi skal til at gå nu. Dino, jeg tænkte på, kunne du ikke se at få taget det i jagttegn? Jo, jeg mener det. Jamen, du kommer til at tidligere op. En lille skarp til kaffe, en solopgang, og så er stedet, du er. Jeg kan bedst i kødet og pakke det ind i plastik. Nå. Men hvor den er i Netto? Der kan man også komme tidligere op. Det er jo ikke kødet, vel? Det er jo jagten. Det er det spænding i kroppen, ikke? Mm. Ja, den der følelse, du får, når du er langsom. Nå, I er nødt til, at I ser den, kan jeg se. Mm. Laver du en øl til mig? Ja. Tak. Jeg tror ikke, han trækker vejret. Hvem? Han lå der bare. De er foran fjernsynet. Hvem? Altså, hvad er det, du taler om? Hey, er du ikke galt? Men hun siger, der ligger en anden foran fjernsynet, som ikke trækker vejret. Hvor bor du henne? Hvad? Hvor bor du? Kongestien nummer 8. Ja, hold lige. Hold lige her. Så, nu finder du ud af, hvad der er sket, ikke? Ja. Du siger Kongestien 8. Kongestien 8. Ring efter en ambulance. Kongestien 8. Og vi går, hvor vi er ude. Ja. Ja, og der var heller ikke noget. Nej, nej, men stop. Ved du hvad, nu går Dino ind og tjekker op på det hele, og så tror jeg, vi venter herude på ambulancen igen. Ja, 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 det er godt. Ja, det er godt. Ja. Thank you.
Hun sagde, at hun lige havde set en læg, der fuldstændig blå i hovedet. Hvorfor var han blå? Det er bare sådan noget, man siger, skat. Men når man er død? Er det? Nej, det er det ikke. Og der er ikke nogen, der er døde. Vel? Den gamle dame, hun har bare glemt, at hendes mand lå inde i soveværelset og snorkede, ikke? Nej, ambulancefolken lige lidt over det hele. Var der ikke? Ej, så kan det være, hun har glemt, at han måske var gået en lille tur, og så var ret distræt. Overhovedet ikke. Jeg er ikke senil eller noget som helst. Hun sagde, at han havde været fuldstændig kold, da han var ved ham. Hvorfor var han kold? Fordi lige er kold. Nej, altså der er ikke... Der er ikke nogen, der er døde. Der er ikke nogen, der er kolde. Men det... Den gamle mand, han var gået på apoteket. Det havde han gjort, fordi han var en lille smule forkølet, ikke? Så han skulle ned og have noget hostesaft. Ikke det nu? Det er nu. Hvad siger du? Jeg siger, det var sådan, det var. Ikke? Ja, ja. Han skulle ned efter noget hostesaft. Hostesaft. Ja. Og noget røntgenkræm til konen, fordi hun er ikke så pænt. Så skulle han have noget mod fodårene og dårlig ånde. Hvad hedder du? Hvorfor? Jeg tænkte bare, at nu er vi næsten naboer, og så... Ja, det er meget fedt bare lige... Jeg hedder Sonja. Gustav. Jeg hedder Gustav. Okay, Gustav. Vi ses. Hvad sker der nu? Jeg tænkte, at jeg bliver holdet. Så er du heldig? Hvad? Jeg kender området rigtig godt, så jeg kan lige give dig en rundvisning. Altså, det går hurtigt, det lover jeg. Hvad så? Hvad siger du? Yeah.
hvad laver I ellers? Nogle gange, så er jeg ved nede ved søen og fisker. Fisker? Ja, eller det var bare en enkelt gang. Normalt, så hører vi musik og ryger og drikker og sådan noget. Sej. Vil du have en? Nej, ellers tak. Jeg er mest til at møde en fedt. Ja, okay. Ja. Tak. Har din far en kigger? Nej. Okay. Slap af. Hvad handler det om dyr? Kom, lad os tjekke det ud. Politiet har i samarbejde med embedslægen etableret et midlertidigt kontrolområde og henstiller til, at borgere i Sorgenfri ikke passerer følgende grænser. Det drejer sig om krydset mellem Frederiksdalsvej og Klaustalsbrovej, nordsiden af Mølleåen og endelig byzonen, der adskiller Sorgenfri fra Vium. Sundhedsmyndighederne melder, at der ikke er grund til bekymring. Hvis der er tegn på sygdom i jeres husstand, skal I ikke opsøge sygehus eller egen læge. I skal derimod ringe til dette særlige nummer. 1819. Jeg gentager nummeret. Nej. Gustav. Vi bringer nu en beredskabsmeddelelse. Politiet beder alle om at holde tilbage for et stort antal udrykningskøretøjer på vej ind mod Sorgenfri fra motorvejrute 201. I tilfælde af sygdom, brug ikke akuttelefonen, men ring til sundhedstelefonen på 1819. Hold da løbende øje. Du skal sige, hvor du går hen. Hvad skal jeg? Helt ærligt, hvor gammel tror du, jeg er? Det er da fuldstændig ligegyldigt. Der er en epidemi derude, så kan du da ikke rende rundt ude i skoven, som om det er en picnic. Det vidste jeg ikke noget om. Det er derfor, det er vigtigt, at vi ved, hvor vi befinder os. Fuck dig. Du hører aldrig efter, hvad jeg siger til dig.
Nå, det kan da godt være, du ikke tror på tandpigen. Det er jo ikke ens betydende, men hun ikke tror på dig. Så hvis jeg var dig, så ville jeg kigge rigtig godt efter under hovedpuden i morgen. Jeg ved godt, det er dig, far. Ja, hvad er mig? Det er dig, der ligger pengene under puden. What? Er det da ikke, mand? Jeg kan da ikke flyve. Skal vi ikke være færdige nu? Nej, det er jeg. Du har næsten ikke spist noget. Er det forbudt, eller hvad? Nej, altså, nu er det ikke forbudt. Gustav, vent nu lidt. Lysbøl? Ja. Det er ekstremt voldeligt, hva'? Ja, ligesom nyhederne. Det her er bare ikke virkeligt. Senere samme dag, så tog de alle tre ud i skoven. Resten af ugen, der hyggede de sig og lavede sjove ting sammen. Det må vi prøve noget mere, sagde Alexanders forældre. Så levede de lykkeligt til deres dages ind. Snip, snap, snude. Så er den historie ude. Mor. Ja, yes, skat. Jeg håber, at det var dig. Hvad er det, du siger? Jeg vil ikke se dig helt blå og kold. Nej, skat. Sådan noget må du ikke sige. Det er slet ikke sikkert, at vi dør. Og der findes faktisk nogle forskere, som er ved at lave en pille, som gør, at vi til sidst lever for evigt. Jamen, hvad nu, hvis de ikke når det? Det gør de, skat. Stop, Pooja.
Så hold op, fuser. Fuser? Hallo? Klaus, er det dig? Okay. Hun sover. Træd tilbage ind i huset. Hvad sker der? Ind i huset! Jeg kan ikke forklare, hvad der foregår. Træd tilbage ind i huset! Du kan ikke stå og tro mig, mand! Hvad er din navn? Ind i huset! Nu! Afsted! Og en opsummering. Der er blevet iværksat en beredskabsplan for sorgenfri
da en ukendt sygdom, sandsynligvis en virus, har medført et ikke nærmere kendt antal alvorligt syge og døde i området. Statens Serum Institut er lige nu i gang med at isolere og identificere en eventuel virus med assistance fra specialister fra det svenske universitet. Det er mærkeligt, at de ikke siger, hvor mange der er døde. Nej, det er det sådan set ikke. I 80'erne, der var der en fodboldtribune, der brød sammen, og så løb alle folk med nødudgang med det resultat, at de blev trampet ihjel. De skulle have blevet stående, så var de ikke døde. Det er for at undgå panik. Så siger du, at tribunen brød sammen, så var de vel nødt til at løbe, hvis de ikke ville blive slået ihjel? Ja, og så... Jeg tror, vi bliver nødt til at fokusere på det positive i situationen. Mm. Og hvad så er det? Vi får mere tid sammen. Hænder og håndled fugtes, inden sæben kommes på. Sæben fordeles grundigt. Vask grundigt i minimum 15 sekunder. Husk fingerspidser, tommelfingre, mellemrum mellem fingrene samt håndfladen, håndflader og håndled. Skyl sæben af og klub hænderne helt tørre. Håndhygiejne er den bedst dokumenterede metode til at forebygge smittespredning mellem mennesker. Hvis I har en syg i husstanden, ring da til sundhedstelefonen på 1819.
Hummeltofteskolen i Sorgenfri er blevet omdannet til sygehus. Christian Andersen, doktor med professor i epidemiologi, er blevet udpeget til at lede den lægelige indsats på stedet. Vi har selvfølgelig kontakt med de bedste læger over hele kloden. Og lige nu så har vi faktisk kapacitet til at modtage hundredvis af patienter, hvis det skulle blive nødvendigt. Hvor mange døde drejer det sig om på nuværende tidspunkt? Det kan jeg ikke udtale mig om. Hvornår regner I med at have fundet en kur? Lige nu findes der ikke nogen specifik behandling. Af hensyn til ofrene og deres pårørende har vi valgt ikke at vise billeder af patienterne. Jeg er ikke smittet. Giv slip. Giv slip, siger jeg. Du filmer. Nå ja. Det er det. Ej, du er tavlet. Hold kunne lade dig. Hvor er det tavlet. God stemning igen. Ja.
Er det, hvad der er? Gennem en måned er der blevet forsket intensivt i virusen, men uden resultat. Hvor virker det, Annette, ikke mere? Der må være et sted, hvor vi kan klage eller andet. Den der lyd, den er der ikke endnu. Ja, men hvis det bare var noget, der skete en gang imellem eller andet, så var det da okay, men det var efterhånden hele tiden, det skulle ikke til at holde ud. De regner måske bare med, at vi sidder her ikke og gør noget som helst. Helt ærligt, så forled en dag, der er snart. Du er lige til at fortælle. Stop, Gustav. Hvad laver du? De har gjort det igen. Gjort hvad? Vil de have slet ind ud over Sonja, og de smadrer bare løs med geværerne? Gustav, jeg har sagt, du skal lukke det hul til. Hører du slet ikke, hvad jeg siger til dig? Jeg hører, hvad du siger, og jeg tror, du overdriver den lille smule. De er syge i hovedet. Ja, jeg tror, de har deres brug. Gustav.
Thank you.
Er de kører væk? Anna? Anna, hør hvad jeg siger. Det er slut. Anna? Gustav. Hvad fanden laver hun? Jeg så dem. Soldaterne skyder patienterne. Hvad? I vent, jeg var oppe på skolen, og de slog dem ihjel. Hvorfor skulle de slå dem ihjel? Det ved jeg ikke, men jeg så det. Altså, det gør de. Slå dem ihjel, far. Alt, hvad de siger i nyhederne, er løgn. Må vi godt komme ind? Det er Sonja og hendes mor. Gustav sagde, at vi godt måtte komme med. Nej, vi skal ikke ind. Vi skal, det er bedst, hvis man er delt ind i familier, i sine huse.
Hvis man holder sig indendørs, så er man i sikkerhed, sagde de. Det her, Dini, det er, at vi vil have tilbage af mad. Og ikke en skid andet. Jamen, så må vi dele det, vi har. Og hvad nu, hvis de er smittet? Hvad nu, hvis de kommer og henter os, fordi at de er her? Har du tænkt på det? Eller er du fuldstændig tomgang op i dit hoved? Hun ser sådan der ud, fordi hendes mand gik amok på hende i en febervildelse og sparkede hende ned ad en trappe. Ja, og ved du hvad, jeg synes også, det er rigtig, rigtig synd for hende. Men ved du hvad, hvis de ikke er smittet, så synes jeg ærligt talt, at de skulle til at skride over til deres eget hus. Okay, lad os gå op og sige det til. Nej, ved du hvad, det synes jeg ærligt talt, at du skulle til at gøre. Har du tænkt på, hvis det var Gustav eller mig, der havde det sådan, som var alene? Har du tænkt på det? Jamen, det er det ikke. Nej, det kunne det. Faldt hende. Det er ligesom om, at hun er blevet sindssyg. Men vi ses i morgen. Vi kan alle sammen være i bilen. Vi venter. På hvad? At vi bliver smittet og skudt, eller hvad? Vi venter, Gustav. Du er bange? Ja. Hallo? Hvem er det? Hvad vil I?
Jaguar. Vi skal ikke nogen steder. Kan jeg høre, at faren skal tjekke billetterne? Og pakke vores kufferter. Mor, vi er også Gustav. Bare lidt der til at sove.
Jeg tager den første vagt. Hvordan har du mor, Sonja? Hun er det bedre. Solen er så rød, mor. Skoven bliver så sort. Nu er solen død, mor. Og dagen gået bort. Reven går derude, mor. Vi lukker vores gang. Hvem sætter vi min side, mor? Og syng en lille sang.
Har I set Linus? Har I? Skat, du ved godt, kaniner, de er gode til at finde en vej ud. Ved du hvad, jeg havde engang en ven, som måtte købe en ny kanin til sin søn hver uge. Fordi jeg stikker af. Og når det her, det er engang over at stå på skatten, så går vi to ud, så finder vi to nye kaniner. Jeg vil bare have Ninos. Skal væk herfra. Ja. Men først må vi undersøge, hvad der sker derude. To mand må være nok, ikke? Vær på. Om drejerne. Hvad siger du? Thank you.
Nej, jeg vil ikke. Jeg kan ikke finde den. Ja, Sonja. Thank you.
Din kæft. Giv mig kassen. Jeg har to små børn, to små børn hjemme, du har en plads. Giv mig den fucking kassen! Nina.
Elna, har du set Ninus? Har du? Jeg vil gerne være lidt alene med hende. Hvorfor? Jeg tror, hun bliver ligesom hende. Nej. Thank you.